Så fik jeg lavet en video til Mongo TV's 11-års fødselsdag. Fordi et år er altså langt, jeg er snart 60 år gammel. Så et år er altså lang tid i mit liv. Fordi jeg er altså min sidste del af livet. Jeg har prøvet at forklare sådan nogle som mig. De bliver altså ikke 80 år gamle, fordi vi lever altså 10-15 år kortere end sådan nogle friværdimillionærer, der har levet et luksusliv i deres parcelhus, gratis hele livet. Og levet af økologisk mad og været til lægen og tandlægen 200 gange og psykolog og kiropraktor. Så. Som har været ude at rejse 100 gange, som har haft et dejligt liv med deres børn og familie og sådan alle deres friværdi i millioner og sådan noget. Sådan nogle mennesker lever 10-15-20 år mere end sådan nogle fattige, gamle, enlige mænd, der bor alene og ikke har nogen kone og børn og har gæld, og de drikker og ryger og er overvægtige, store, tykke og så. Så. Altså sådan noget ensomhed og depression, det tager altså også mange år ens liv. Altså nogle overlever ligesom under krig. Der er også nogle, der overlever at være krig. Og det er derfor, der er også nogen, der overlever, også nogen som mig. Jeg kan godt være en af de heldige. Det kan godt være, at jeg overlever til 80 år. Men altså, det skal jeg altså ikke satse på. Så derfor et år, det er altså lang tid i mit liv. Specielt når jeg bliver ældre og sådan. Jeg har en gammel mor, der er snart 80. Så et år er altså lang tid, når man er over 80. Når man er 80 år gammel, så et år. Det er altså en af ens sidste år her i livet og sådan. Så derfor så skal jeg også, og den gamle mor skal altså også have en tankfuld benzin en gang imellem og sådan. Jeg har ikke snakket specielt meget med min gamle mor de sidste 20 år. Det var først på grund af det her coronavirus. Jo, vi har snakket sammen et par gange om året, men ikke som nu de sidste mange år. Men det var på grund af det der åndssvagt coronavirus-pandemi. Jeg begyndte, da jeg isolerede mig i min lejlighed og sådan noget, ikke? Og så tog jeg ikke at vaske tøj og sådan noget. Begyndte at vaske mit tøj ude i badekar. Jeg vaskede mit tøj herude i badekar her. Fordi jeg ikke tog at gå ned i vaske. Jeg vasker ikke tøj ned i vaskekælder nærmest 3 år. Så jeg vaskede mit tøj her i badekar og hang det til tørre og sådan. Så jeg har jo en videoserie, der hedder Forbereder mig på coronavirus udbrud i København. Hvor jeg lavede næsten 400 videoer. Så begyndte min mor at komme og vaske med tøj og begyndte at handle mad til mig sådan, fordi jeg havde svært med at komme ud og handle sådan. Og der begyndte vi jo så ses tit, jeg ved, på den måde jo. Så det sætter jeg jo stor pris på, der vaske hun faktisk tøj til mig i 2 år eller sådan. Vaske tøj til mig i vildt lang tid og handle mad og sådan. Så derfor skal hun altså også have en stor tak for det og en tak for benzin. Men jeg har altså også det gæld. Jeg kan ikke bare give 1000 kroner væk til benzin hver måned. Fordi det er penge, jeg skal bruge til alle mulige små ting, jeg mangler og sådan noget, cola og mad og sådan noget. Så jeg har altså kun 3-4.000 kroner til september, og selvom jeg har ekstra penge, 3-4.000 kroner er altså ikke særlig mange penge. Og så give 1000 kroner væk, når man har 4.000 og sådan noget. Så jeg har nogle flere penge. Til oktober har jeg nogle flere penge, der har 6-7.000 om måneden og sådan. Men jeg skal også spare penge op og sådan på den anden side. Jeg har også en gammel mor, som er snart 80, som kan så ikke vente. Min mor har altså ikke tid til at gå og vente 2 år. Min mor har altså ikke tid til at gå og vente 2 år for at betale det sidste gæld færdigt der. Så, men det er jo mere, altså det ændrer ikke meget. Det er mere sådan tanken, der tæller, men jeg kan også give en tank fuld benzin. 700-800 kroner hver tredje måned og sådan. Så det var mere sådan at tanken her til, at der også give en 1000 kroner sæd hver tredje måned sådan en gang imellem. Når hun kigger forbi en gang imellem min gamle mor, så kan hun lige få 1000 kroner sæd eller 2 eller sådan.
kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Jo, det var så blevet nødt til at... Jeg kan ikke vente til... jeg kan ikke vente til den 13. august om et år, for det er ikke sikkert, at jeg lever om et år. Det er ikke sikkert, at jeg lever om et år. Det er jo nok. Det ved man jo ikke. Så. Så derfor så laver jeg, det her video nu, Monko TV 11 år. Det er mere bare sådan, og hvordan sådan mit næste år sådan med Monko TV sådan skulle være det. Så, men jeg har stadig, lige afslutning af at prøve at komme ud af min gæld, og gældspil. Så det er, derfor jeg ikke overskud i går. Da jeg har fået nogle fødselsdagskort, der skal også lige have lavet en video. Jeg skal lave en video og lige sige tak for fødselsdagskort. Jeg har fået kort, der folk, der har ønsket mig tillykke med Monko TV's 10 år. Jeg skal lige lave en video med det også. Så, men jeg har ikke rigtig overskud til noget, fordi jeg er stadig midt i alt det her. Vi lever stadig her med gæld, og jeg skal sidde klo her resten af måneden. Og jeg skal også aflevere med størstedelen af mine penge, også 5.000 til regninger, så eller mere. Jeg skal sidde klog hele, og det har jeg gjort 8 år, eller snart 9 år. Så jeg glæder mig mere til at komme frem her til oktober og sådan noget. Så jeg skal også flytte og genhuse og sådan nogle ting. Jeg kunne overveje at donere mest af mit indbo til sådan en genbrugsbutik. Så går mine ting til et godt formål, så kan de jo sælge det, og så men selvfølgelig ikke mine møbler og sådan nogle ting. Men donere mange af alle tegneste og alle mulige mærkelige ting. Alle mulige mærkelige ting. Og så må jeg så købe ikke mine campingting og bo og sådan noget skal fra og så. Som den her pumpe måske. Kunne man bruge til en gummi på at bo og sådan der. Men jeg har jo taget mine ting fra mange gange. Sådan ting. Jeg har mange tegneserier, så jeg har ikke lyst til at gå ned og stille gamle skibers skrækblade der fra 1960'erne. Jeg går ikke ned i skrælrum og bare smider dem ud her. Det er sådan gamle skibers skræk tegneserier. Så det går jeg altså ikke bare ned gamle. Så går jeg ikke bare ned og smider dem i skrælrum der. Jeg har smidt rigtig mange ting. Jeg har smidt mange af mine ting ud. Også tøj. Mit tøj har jeg jo så holdt, men det er fordi jeg har tre størrelser og sådan noget. Så jeg synes jeg bare forsøge at fortsætte. Altså Monko TV handler jo ikke om noget sådan specielt. Så det er jo bare mig, jeg render bare rundt og laver videoer og sådan noget. Men det påvirker hvordan mit liv er, og mit helbred kommer til at påvirke, hvordan min YouTube-kanal bliver jo. Altså hvis jeg begynder at drikke meget alkohol igen, og sidder og bliver, får det rigtig dårligt, og bliver rigtig ensom og sådan ting, jamen så bliver mit video også påvirket af. På den anden side, hvis jeg nu kommer ud af mit gæld, jamen så kan jeg jo selvfølgelig tage på café. Så kan jeg begynde at lave en masse videoer, hvor jeg sidder på en café og spiser smørbrød eller burger eller sådan. Så kan jeg lave nogle andre slags videoer, hvor jeg er glad og mere overskud og sådan noget, fordi jeg har penge og jeg kan gå ud og spise igen og sådan. Så jeg skal bruge de der overskud, og jeg får en gang måske. Det skal altså ikke bruges på fadøl. Det skal ikke bruges på fadøl og rom og cola i byen og sådan. Og bruge flere tusind kroner. Så jeg har brugt flere hundrede tusind på det der. Så jeg skal købe nogle af de der ting, jeg ønsker mig. Som en gummibåd og elløbehjul. Og jeg skal også have en lys cykel og sådan. Tænk på at købe sådan en, der knaller der 30 der. Men altså, der er også andre muligheder. Man kan også købe sådan en el-mountainbike. I stedet for at købe sådan en scooter der til 12, 13, 14, 15.000, så køb sådan en el-mountainbike til 10.000. Køb en lidt bedre el-mountainbike med sådan lidt større batteri.
Et hvor man kan købe, man kan også købe sådan en ekstra batteri der til 3-4.000 kroner så. Men så kunne jeg have sådan en stor cykeltrailer. Jeg kunne have sådan en cykeltrailer bag sådan en el-mountainbike. Med en gummibåd, en lille gummibåd i og sådan nogle ting måske. Og campingudstyr, telt og sådan et bord også måske. Med sådan et bord kan man også godt, det kan man binde ovenpå sådan en cykeltrailer måske. Man kunne binde sådan en stol ovenpå. Det kan man ikke rigtig med en knallert. Det er lidt sværere, altså man må ikke have sådan en stor trailer, cykeltrailer anhænger bag en knallert. Ja. Det kan jeg jo med en mountainbike, sådan en mountainbike. Ja. Også en anden ting, hvis jeg nu får sidde og drikker nogle øl i stedet og hopper op på min el-mountainbike, jamen så bliver jeg altså ikke sigtet for spiritus-kørsel, tror jeg. Det skal jeg også lige finde ud af, hvad der sker. Det gør man altså på en knallert. Også på et el-løbehjul. Hvis man kører fuld rundt på et el-løbehjul med en rygsæk og drukket, jeg er sikker ved voldsomt, bare sidde og drukke, hvis man har drukket 4-5-6 øl og ens promille er mere end de der 0,5, jamen så bliver man altså sigtet på spirituskørsel. For at køre 15 km/t på et el-løbehjul. Det gør man altså også i en gummibåd. Hvis jeg tager ind til Københavns Havn med en gummibåd med pointsmotor og tager en kasse øl med og en flaske rom en sommerdag, og så sejler rundt der med en kasse øl og inde med Islands Bryg og sådan noget. Så også politi, de sejler altså også rundt derinde i Københavns Havn. Så bliver man sigtet for spiritus sejlads. Så er nogle ting, jeg lige sådan skal tænke på. Også med det der soppaddleboard er faktisk lovpligtigt at have sådan en svømmevest. Man skal have en med pølsikkerheden på, men altså det var en god idé at tage en svømmevægt på. Fordi man kan få en soppaddleboard kan jo pludselig, det er jo sådan et oppuset, kan jo pludselig punktere. Så det er altid en god idé at have sådan en svømmevest på, og så sådan en tynd våddragt. Når man er ude på vandet på soppaddleboard. Så nu den her video blevet mega lang. Så jeg vil optage sådan en video, ikke hver måned, men gang imellem, lige når vi som tid går med at optage gang om måneden eller hver anden måned med at så lave en ny video. Fordi det er ikke sikkert, jeg lever næste til 13. august næste år, det er så ikke sikkert, jeg lever der.